Kære krystalelskere, først og fremmest rigtig godt nytår til jer. Vi er i 2021 nu. Det har været intens og polariserende og ekstremt på rigtig mange områder. Jeg er bare glad for at være tilbage og lave videoer og snakke om krystaller. Det har været et super udfordrende år for os alle sammen. Og udfordrende på rigtig mange forskellige måder. Det er helt vildt så forskelligt, at det har været. For nogen har det været selvfølgelig sundhed, dødsangst og økonomi. Og det har også handlet meget om frihed, om systemerne, der er brudt sammen. Og det har påvirket os alle sammen på 117 forskellige måder. Så i dag så vil jeg gerne fortælle lidt om, hvordan det har påvirket mig personligt, og hvordan det har påvirket Evie. Altså for sådan en som mig, der arbejder med energi, med krystaller og med hypnose, som jeg også arbejder med, der vidste jeg godt, at 2020 ville blive et ekstremt år. Det er blandt andet en af bevæggrundene til, at jeg startede med for eksempel at lave hypnose, og også en del af, hvorfor jeg valgte at arbejde med krystaller. Og det er noget, jeg har vidst i mit inder, så det er noget, som der har været snak om i årevis op til 2020. Og hvis du spørger folk inden for astrologi, jamen, så har de snakket om det i så lang tid, at 2020 vil være et ekstremt år. Men jeg har ikke hørt om nogen, der sådan har callet den som sådan, at det lige netop var det her, der ville være udløseren for det. Det der har været tematikken sådan i lidt bredere forstand har været, altså for mig der handlede det meget omkring luft. Der har så også været et tema i 2020, først med regnskoven selvfølgelig, og så senere hen med andre ting, som I jo ved. Men der har også været andre, det der ligesom er blevet snakket om i de lidt bredere sådan spirituelle grupper har været omkring systemerne, der ville bryde ned, som vi har set med mange ting. Og så har det været skolesystemerne, der ville ændre sig, hjemmeskoling. Og så har det været omkring sociale medier, hvordan at det, de ligesom kunne blive stater i sig selv. Så det har været sådan meget interessant at se, hvordan det egentlig blev foldet ud. Der har også været meget snak omkring, at folk ville blive spredt mere ud, sådan i lidt mere metaforisk forstand, hvilket folk jo sådan set også er blevet, ikke? Og at der ville være rigtig meget misinformation, at forvirring omkring information og hvem vi kan stole på og hvad vi ligesom skal lukke ind igennem vores sådan filter, hvor at om det stemmer overens med vores virkelighed, at det vil blive forstyrret, og at der vil være mange argumenter, der er argumenteret i mange forskellige retninger ud fra de samme beviser. Og så det, jeg synes det har været rigtig interessant at se, hvordan at de her forudsigelser ligesom har spillet sig ud, uden at det der var katalysatoren egentlig nogensinde blev nævnt ved navn. Og det har, noget der har været spændende, det har jo også været det her med, hvordan at det netop har ramt os alle sammen så forskelligt og triggers alle sammen så forskelligt. Der er en del, der har været en del opmærksomhed omkring hele den spirituelle verden, omkring folk, der arbejder med forskellige energier. Og de har jo også været turen igennem. Alle har været maskinen igennem. Så der har jo også været en hel masse misinformation. Og jeg vil sige, at jeg har prøvet rigtig mange gange i løbet af i år, eller i 2020,
har jeg prøvet at skrive blogindlæg, og jeg har prøvet at lave videoer, men jeg har simpelthen ikke kunne få mig selv til at lægge det ud, fordi det har ikke haft den energi, den kærlighed, det lys, som jeg gerne ligesom ville kunne give. Og for at være helt ærlig, så den dag i dag, så er jeg rigtig glad for, at jeg ikke har lagt de tanker ud, som der lige fløj igennem mit hoved i den fase, jeg var i på det tidspunkt. Fordi at vi altså alle sammen er på gyngende grund her. Vi alle sammen er ude af balance. Altså selv de energiarbejder, som jeg læner mig op af, mister også balancen. Så det hele det peger egentlig tilbage til individet i det store kollektiv, ikke? Det peger på ligesom, at vi alle sammen selv skal finde ud af, hvad der er sandt for os, i stedet for at outsource, hvad der er sandhed, til alle andre omkring os, både de konventionelle og ikke konventionelle medier. Og det er jo, det er jo en noget, der faktisk bevæger, altså der faktisk måske umiddelbart kunne give en hel masse konflikter, men hvor jeg tænker at og håber og regner med, at det vil kunne give noget af den ene rådighed tilbage til individet. Altså vi outsourcer så meget i vores liv. Vi outsourcer, hvad vi skal mene om ting. Altså vores arbejde, hvor vi får vores mad fra, hvor, altså vores børn, vores alting, alt bliver outsourcet. Og der har jeg i hvert fald et håb om, at vi ligesom kollektivt kan vende os lidt mere indad og selv finde ud af, hvor vi egentlig står, i stedet for bare at blive trukket rundt i managen, fordi at alt andet, hele vores liv er i andre menneskers hænder. Så ja, så det her, så det er et interessant år. Det er 2020, vi kommer ikke til at glemme det. 2021 bliver også et sindssygt år, men nok med nogle lidt andre foretegn. Den måde, som 2020 har påvirket mig på, har været at har udfordret mig på den måde, at først og fremmest sådan helt praktisk, at jeg skulle ud af byen. Jeg bor i lejlighed i København sammen med min mand og min dreng, og da det hele blev lukket ned, der var det altså ikke særlig ideelt at have en treårig i en lejlighed i København, hvor man ikke kan komme på legepladser, og man kan ikke, han kan ikke være sammen med sine venner, han kan ikke få brugt den energi, som han skal bruge, som alle treårige skal bruge. Ja, alle vores møbler, og der røg benene af, og ej, det er også lidt overdrevet, men mange, altså, det slider på en lejlighed at have en treårig lukket ind i lejligheden. Og det offrer vi selvfølgelig gerne, men vi ville også gerne have et alternativ, hvor det var, at han kunne komme ud og få fyret en masse energi af, og hvor vi ikke skulle sidde indenfor hele tiden. Nej, så vi valgte at tage til Jylland i mine forældres, de har sådan et sommerhus-agtigt hus. Og det fungerede bare rigtig godt for os som familie. Og som individer var det super. Vi kunne være ude i naturen, vi kunne få den friske luft, vi kunne gøre rigtig mange ting. Vi havde tid til at tænke nogle andre tanker, end hvad vi gjorde inde i København. Men det kom også med en hel masse udfordringer for mig og for Evie, fordi når man har en webshop, så er man nødt til at være på sin webshop, man er nødt til at vedligeholde den, man er nødt til at lægge sine varer op, man er nødt til at kommunikere med jer på forskellige platforme, og når man ligesom rykker fra et sted til et andet og skal have et varelager med en hel masse sten oven i købet, så gør det lidt besværligt. Så det var sådan en af udfordringerne. Og det andet var jo også, at sådan rent psykisk, jamen så gik alle jo igennem så havde alle jo udfordringer i 2020. Så det der sådan overskud, den der energi, man gerne vil lægge i sit arbejde,
det blev også lige pludselig en udfordring. Så det lyder måske meget banalt, men hvis man er selvstændig, og det her tror jeg alle selvstændige de kan relatere til, så er det rigtig hårdt at skulle give slip på sin virksomhed. Om ikke andet så bare for en periode eller på ubestemt tid. Det er sindssygt hårdt, fordi du lægger alle dine kræfter, al din energi, al din kærlighed. Du har nogle pissefede produkter, og du vil folk det så gerne med de her ting, som du har. Men af en eller anden årsag, så er du nødt til at give slip på det. Og det har, tror jeg, alle selvstændige, der har haft udfordringer i år, har oplevet et eller andet lignende. Og der er lidt en, kan man sige, en sorg i det, fordi ja, sorg er måske også et lidt voldsomt ord, men man er på en anden måde måske passioneret omkring det, man laver, hvis det er, at man hvis det er ens eget, ikke? Så det var rigtig svært for mig at acceptere, at jeg blev nødt til at lægge Evjuvi og Adiakar på pause på ubestemt tid. Og det tog mig faktisk helt ind til efteråret for at nå frem til den accept, selvom at jeg godt kunne se, at det var en nødvendighed. Jeg begyndte at arbejde med min mand i hans virksomhed der i efteråret, og det er selvfølgelig, jeg elsker at arbejde sammen med min mand, og det er dejligt, at vi har gjort det rigtig mange gange før, og nu kan vi sidde og have frokost sammen, som vi kunne før. Så på den måde så er det super fedt, men det er rigtig hårdt at skulle give slip på sine virksomheder på ubestemt tid. Den anden udfordring, jeg vil sige, der var i det, det var også det mentale i ikke at have bestemmelse over, hvad for en retning ens liv skulle drejes i. Jeg kan godt lide, at det er mig, der bestemmer over mit liv, og det er mig, der sætter dagsordenen, og det er mine ambitioner, som der bestemmer, hvilken retning jeg skal i. Og det har været rigtig svært for mig at skulle acceptere, at det ikke er mig, der bestemmer over de ting, der i hvert fald de kollektive ting. Jeg kan jo så vidt som muligt bestemme over mine egne følelser og hvordan jeg selv handler. Men ikke at have det der råderum i det kollektive, det synes jeg har været en stor udfordring. Så det var også nogle af de steder, hvor jeg i hvert fald skulle justere mig. Og jeg vil sige, at jeg har haft mange følelser i år, altså, som jeg ikke plejer at have. Altså, jeg har været angst og i chok og vred og rigtig meget følelse, som jeg for længst troede, jeg havde taget afsked med. Men så kommer de jo op til overfladen igen og skal arbejdes igennem. Og det er jo en god ting, selvom det ikke altid er sjovt. En anden ting var jo selvfølgelig, at jeg fik mulighed for at være rigtig, rigtig meget i naturen, hvilket jeg elsker. Og så den allerbedste ting ved 2020, det var, at jeg fik lov til at bruge så meget tid sammen med min søn. Det tror jeg faktisk ikke, jeg havde, eller det ved jeg, det havde jeg ikke tilladt mig selv at gøre, hvis det ikke var, fordi omstændighederne havde været på den her måde. Så det har været endeløs kys og kram og lege med Lego og lave kunst. Og vi har plantet en kæmpe have med 40 forskellige spiselige planter og været ude og samle bær i naturen mange gange. Så tydeligvis så har jeg selvfølgelig også steppet op, når det kommer til krystaller. Det alt andet ville jo være mærkeligt. Og jeg har selvfølgelig haft min elskede Hakimaniamanter, som jeg går med hver dag. Så har jeg brugt rigtig meget selenit over det hele. Fordi det er jo en super rensende, lækker krystal at have omkring sig, og utrolig smuk og dejlig at røre.
og i hvert fald også en krystal, hvor jeg har i hvert fald kaldt på den del af mig selv, der har handlet om at holde mit hoved klart, fordi det har faktisk også været rigtig svært i år, og det der med ligesom at holde balancen psykisk og mentalt. Og der kan man sige, der er der jo det med krystaller, at de altid vil kalde på noget højere eller dybere i en selv. Geoder, de er mere, har mere en energi af den der feminine, moderlige energi, hvor at, det bliver mere sådan en sammenslutning, ikke? Og den der enhedsfornemmelse og community-følelse, som jeg også tænker, at vi alle sammen har brug for i de her tider. Jeg arbejder en del med turmalin, der er det en, der er på shoppen lige i øjeblikket. Nu skal jeg se, om man overhovedet kan se det. Og igen, en meget sådan praktisk, konkret form for krystal. Det her, det er et super eksempel på en, den er helt sort og fuldstændig rå. Så det er en af de lidt mere sjældne af slagsen. I starten af året, der var det hæmatit, som jeg arbejdede med, og havde hæmatit på mig hele tiden. Selvfølgelig ikke sådan en kæmpe stor naturlig krystal som den her, men i form af armbånd og små sten. Hæmatit er jo en fantastisk krystal til at komme tilbage ind i kroppen. Den har den her virkelig en tyngde i forhold til så mange andre krystaller. De her videoer, der vil jeg jo rigtig nødig sige, brug den her krystal, så sker der det der, eller det her er nummer et krystal til, hvis du skal det, eller jeg vil meget hellere fortælle om mine erfaringer, hvad jeg gør, og hvordan jeg balancerer mig og justerer ind, og så vil jeg egentlig lade dig være den, der afgør, om det er noget, der er relevant for dig. Det er jo meget, meget individuelt, det her. Så det eneste, jeg egentlig kan gøre, det er at fortælle om min historie og mine erfaringer. Og jeg håber, at du har følt, at det var inspirerende at høre om det. Jeg håber også, at jeg får mulighed for at lave mange flere af de her videoer i 2021. Men det er ikke nødvendigvis mig, der bestemmer det. Så derfor vil jeg bare sige, at jeg ønsker dig masser af lys og masser af kærlighed til dig og dine. Tusind tak, fordi du kiggede med.